Mette. Hej, Christina. Det der, det er Rosalind i regnbuen. Det er det i hvert fald. Er hun ikke skøn? Prøv at vende hende om en gang. Hvad? Hun har lynlås i ryggen. Ja. Ja. Og hun har sådan noget lidt glat satin heroppe i toppen. Med foret med noget bomuld. Ja. Ja. Og den får sin gul og en lyserød og en lille. Ja. Og så er der jo det her lidt friske regnbuestof, ikke? Bestemt regnbue. Bestemt regnbue, ja. Og hvad er der inden under tyder? Jamen, så er vi ude i... Der er to lag i tyld. Ja. Og så er vi ude i simpelthen forstof. Ja. Og det var det. Det var det. Ja. Så to lag tyld og noget forstof. Og så en sød sløjle. Ja. Og så er der simpelthen foret med bomuld her oppe ved brystpartiet. Ja. En sød lille kjole til prinsessen. Ja. Ja. Tak for det, Niel. Det var så lidt. Hej.